pizza. Det gør vi ret meget. Hvad, fra den 13. til? To uger. To uger? Ja. Ikke hele tiden, men meget. Vil det nogle tider eller nogle? Nej. Okay. Ikke, for det er ikke det, vi er ved at finde ud af lige nu. Okay. Men vi har ligesom sat det, men det prøver jeg lige at rykke på. Vi er ligesom, altså udgangspunktet er 2 uger hele tiden, men det er ikke hele tiden.